Gratulationer for jer to. Lasse Lennø Christiansen, 29,89. Og Lygtager række 25 i Storvård. Yes. Camilla Pedersen, 14,93. Og Lygtager række 25. Perfekt. Skal I læse sådan? Nej. Det er der ikke noget krav om. Fint. Godt. Jamen, så er vi klar, hvis I er. Det er klar. Godt. Så starter jeg. Inden jeg læser vielsesritualet, vil jeg minde jer om, at når to mennesker bliver enige om at indgå ægteskab med hinanden, stiller det store krav til begge parter. Vi gør det, fordi et ægteskab bliver bygget i kærlighed, tolerance og respekt. Respekt for hinanden og for hinandens meninger. Jeg vil ønske for jer, at det ægteskab, som vi nu skal indgå, må forme sig sådan, at I sammen kan finde glæde og kræfter til at løse udfordringer, hverdagen stiller til os selv. Og så skal vi udparte om rejse sammen. Da I over for mig har oplyst, at I ønsker at indgå ægteskab, spørger jeg dig først. Lasse Lennø Christiansen, om du vil have Camilla Pedersens ægteskab. Ja. På samme måde spørger jeg dig, Camilla Pedersen, om du vil have Lasse Lennø Christiansens ægteskab. Ja. Efter I nu har sagt ja til hinanden, erklærer jeg hermed for at være ægtefolk, og ønsker heller ikke fremover med håbet om, at I får en harmonisk og indholdsrig tilværelse. Og du må kysse din brud. Og der må klappes. Så skal vi bare lige have den sejlet på brødsværker. Og det er jo sådan et stort gør sig selv. Lad os kysse. Tak. Vis til hest, den er jeg i, og hvor rådhus som gæld.